Goddag, jeg hedder Denny Jordan. Jeg har arbejdet mange år som stuntkoordinator og PT også begyndt at instruere. Jeg har instrueret en tv-serie, som kommer på Danmarks Radio her til næste år. Og jeg hedder Søren Høj, og jeg har lavet en masse tv og film og manuskripter og udviklet en masse forskellige koncepter til både film og tv og web og sådan nogle ting. Og det vi skal lave med jer, det er, at vi skal arbejde med konceptet omkring det at lave film. Vi skal hjælpe jer med at præsentere sig foran kamera og arbejde foran kamera, og også bag kameraet, hvordan man sørger for at få tingene til at se ordentligt ud og effektfuldt. Meget, meget spændende, helt sikkert. Og Søren, vi skal jo have nogle ting med, så de ved, hvem pokker de er. Rigtig at arbejde med. Har du dit CV med? Fordi det skal jeg nå at sende frem til. Okay, der kan jeg så godt være ærlig at sige, at det havde jeg så ikke lige regnet med, at jeg havde brug for. Du regner med, at de ved, hvem du er? Det havde jeg regnet med, ja. Det er jo ikke helt sådan, det forholder sig. Men altså, anyway. Du ved i hvert fald, at vi skal bruge sådan en her 8x10. Hvad er det igen til? 8x10, det er i inches, det er sådan en amerikansk mål, du ved godt. Det er sådan, når man præsenterer sig selv, så har man det 8x10. Det er en bestemt størrelse billede. Det? Ja. Altså, jeg har noget, jeg har det ikke lige med. Nej. Altså lige nu, altså jeg har taget min notesbog med, så jeg kunne tage nogle noter. Ja, men jeg har ikke lige det billede med. En lille smule old school, så vi skal jo ligesom virke som om, vi er lidt fremme i skolen. Jamen det er vi også. Så jeg skal have tv fra, der skal 8x10. Og til sidst, så går jeg ud fra, at du har taget din showreel med. Jeg har min showreel her, for eksempel, som kører her. Det har jeg. Jeg har ikke sådan noget, hvor jeg har klippet mig selv sammen, som man kan sende til folk. Nej, men prøv at høre. Det er vigtigt, at alle folk at du kan have en show, du ligesom kan levere til nogen, når du skal arbejde sammen med dem. Så sådan 1 til 2 minutter, du kan godt sammenligne. Så det er effektivt. Jeg har... Søren? Søren, prøv lige at høre for helvede. Du skulle da godt have... Hvorfor har du taget en hættetrøje på? Det skulle ikke i orden, det der. Det skulle have noget helt tøj på helvede.